Hvad er Logo-hotel, og hvordan fungerer det i praksis? Det er et spørgsmål, vi nogle gange får hos Tøjtryk.dk, så jeg vil lige prøve at knytte nogle ord til det og forklare, hvad det er. Når I handler med os, så vil vi typisk oprette en shop til jer, og i dag så tager vi bare lige et eksempel. Det kunne være Kalø Landbrugsskole, som er en af vores kunder. Vi søger på navnet på virksomheden. Hvis du hedder Kalø Landbrugsskole, så søger du på Kalø Landbrugsskole, men hvis du hedder Tømrermester Svend, så søger du på Tømrermester Svend. Og så går du ind under samlinger. Her har vi oprettet en shop til jer. Der står lidt i forhold til, hvordan du gør, og brandingpolitik, det er i det her tilfælde altid grøn eller flaskegrøn, og de benytter hovedsageligt blåklæder og ID og supplerer op med andre mærker, når det kommer til accessories. Men i dag skal det handle om logoer. Så ved Kalø Landbrugsskole, så kan jeg se, der ligger et brystlogo, og der ligger et ryglogo. Det er dem, de typisk kører med. Lad os sige, at det er brystlogoet, vi tager udgangspunkt i dag. Så ved Kalø Landbrugsskole, jamen de bestiller måske, nu er det her fiktivt, lad os sige, at de skal bruge, og nu er det her bare et fiktivt eksempel, jeg kommer med her, men lad os sige, at Kalø Landbrugsskole, dem har vi handlet med i flere år, så de ved nok, at i løbet af de næste 5 år, så kommer vi ikke til at ændre vores logo. Vi kan lige så godt lave en stor opfølgning på logoer. Og så skal de jo selvfølgelig ikke bruge 500 stykker på én gang, det vil være helt vanvittigt, så vil jeg være glad, men det er nok ikke det, de sådan lige kommer til. Men så det, der er i det, det er, at ved at købe de 500 stykker af gangen, jamen så kan de opnå den her mængderabat på 36%, og det er fordi, vi har valgt stort set ikke at tjene penge på vores logoer hos Tøjtryk, fordi det er sådan set bare en ekstra service for os. Så den rabat, vi får hos vores leverandør, jamen den smider vi direkte tilbage til jer. Det vil sige, at lad os sige, at de bestiller 500 stykker, jamen så opnår de den her rabat, hvor et brystlogo kun koster 24 kroner nu. Og det er altså inklusive moms det her. Det finder du altså ikke andre steder. Og det der så vil ske rent lavpraktisk, det er, nu leger jeg, at jeg er Kalø Landbrugsskole. Så bestiller jeg de 500 stykker, jeg trykker på 500 stykker, tilføjer til indkøbskurven, dobbelttjekker lige alt det her, det er i orden. Jeg accepterer og går videre til kassen. Jeg skriver alle mine informationer ind, og jeg betaler imod faktura. Så vil vi gå i gang med at lave de her 500 logoer, og så ved Kalø Landbrugsskole, at de her 500 logoer er liggende. Og hvis de er i tvivl, så kan de altid se her, om deres logoer er på lager. Og hvis de er i tvivl om, hvor mange, så kan man altid gå ind og kigge, hvor mange ordre man har bestilt siden. Eller man kan give os et kald. Vi er rigtig gode til at opdatere vores kunder i forhold til, hvor mange logoer de har tilbage. Så vi ringer løbende, hvis vi kan se, at det er ved at være tid til en genopfyldning. Og på den her måde, så kan man sige, så er alle logoerne allerede betalt for. Der ligger 500 på vores lager nu. Så kan de bare gå ind og bestille helt ned til 1 stykke, fordi de har allerede logoerne liggende hos os i Ebeltoft. Så lad os sige, at de kun skal bruge 4 stykker den her gang, jamen så er det ingen problem. Og fordelen ved det her, det er ikke blot, at I opnår den her mængderabat på logoerne, det er også en kæmpe stor fordel, men også at produktionstiden, den bliver væsentligt nedskåret. Hvis det for eksempel er den her 0370 Pro Air Care T-shirt fra ID, jamen den kan vi sådan set have klar på 1 dag til dem. Det er sådan, vi gør det hos Tøjtryk.dk, og I skal være meget velkommen til at tage fat i os, hvis der er noget, I er i tvivl om. Og udover det, så ved vi også, at det kan gå rigtig stærkt i erhvervslivet, og man kan nogle gange have helt vildt travlt og lige glemme, at det tager noget tid at producere tøj. Jamen så kan vi mærke på vores kunder, at de synes, det er rigtig rart, at de kan ringe til mig og sige, Anton, jeg skal bruge et par shorts om 2 dage, fordi vi skal på den og den messe, eller vi skal det eller det. Jamen så i de fleste tilfælde, så vil jeg godt kunne levere det, hvis vi kører med den her model. Så det er sådan set derfor, vi gør det. Det er bedst for alle parter. I får det både billigere, hurtigere, og så giver det også bare en ro på. Det var alt, jeg lige havde for den gang. I må sige til, hvis I har andre spørgsmål, så vil jeg gerne forklare dem.